Hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Du bliver virkelig nødt til at hjælpe mig. Jeg aner ikke, om det skal være hvid, eller om det skal være rød, eller om det skal være med eller uden stropper, eller om det skal være... Hvad sker? Jeg har en aftale med den her fyr, som jeg har mødt på sådan en online dating side, og jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal have på. Jeg ved ikke, om jeg skal have høje eller lave sko på. Så det skal vi hjælpe med. Altså, hvis I vil. Altså, det vil betyde utrolig meget. Hvorfor siger du ja til det her, mand? Hun er min nabo. Altså, vi kan lige så godt hjælpe hende lidt. Desuden, så vil jeg heller ikke andet at lave. Nej, okay, fair nok. Drenge, jeg er altså ikke helt sikker, men kan jeg godt det derpå? Ja, det kan jeg sagtens. Er du sikker? Ja, ja. Hvad siger du, Halvdan? Ja. Jamen, går det? Ja, ja, du ser smuk ud. Åh, så. Hvad tid skulle du egentlig afsted? Halv ni. Det er kvart endnu. Fuck! Okay, hvor er min taske? Det er det her. Åh, tak. Tak, Halvdan. Jeg skal også tage hjem nu, mand. Hvorfor? Altså, klokken er ikke mere end 9. Jeg skal sygt tidligere i morgen, så. Nå, vi er færdig. Vi ses. Vi ses da. Når er jeg hvad med fest i morgen? Jo, det ser jeg. Cool. Vi ses. Ja, vi ses nu. Kom godt hjem. Ja, tak. Du ser godt nok frisk ud. Jamen, jeg var faktisk også lige på vej ned og hente mælk til kamp. Så. Men så kom det med ind. Altså, det er jo det mindste, jeg kan gøre efter din hjælp i går, ikke? Og desuden, så har jeg også brug for noget selskab. Det var kraftedeme også koldt i går. Nå ja, gik det godt med din date? Det gik super. Og han betalte endda for maden. Nå, fedt. Mm. Og så spurgte han, om vi skal ses igen i aften. Så det skal vi. Åh, skønt. Hey Thomas. Hvad så, Halvdan? Er du klar på at drikke? Ja, mand. Helt sikkert.
Åh, hej. Er du på vej ud? Ja, er du okay? Ja, jeg har det fint. Det her er jo set, du ikke har. Kom med ind, kom bare til mig. Hey, hvad så, mand? Jeg har købt champagne. Louise er her. Og det er rent nok hurtigt, jeg tror. Halvdan. Hvad nu? Hvad hedder det? Thomas er kommet. Hej, Louise. Havde vi ikke planer i aften? Jeg vil ikke stå i vejen for jeres planer. Kom nu. Du er blevet brændt af. Vi kommer til ovnen rigtig lidt. Ja, okay, klar nok. Hvad er det? Vi kan også bare blive her og drikke noget champagne. Altså, hvis du har lyst. Det ved jeg sgu ikke. Kom nu, altså. Det bliver hyggeligt. Okay, så giv mig lige 5 minutter. Okay. Hallo? Er I Thomas? Hvad skete der lige i går? Det kan jeg sgu ikke huske på. Ved du noget om Louise? Nej, det ved jeg sgu ikke. Nå, se min sange.